Ja, okay. Jeg kan lige til at stoppe den anden video, men i hvert fald. Den bliver også lagt ud, men nu var det lige to køer, og ja, nu bliver det bare sådan to videoer. Men i hvert fald. Jeg glemte at sige i den sidste video, husk at like, subscribe, og peace out.